med et G og ost med et T til sidst. Han er rød og nice, men han stavede kontrol. Siger hjælp mig bro, det ligner volapyk og vold. Theo har brug for en tuk-tuk, han nægter at gå. Arbejder betaler, så han cruiser nu på. Vi har noter, vi har apps, vi har tricks på en skærm. Men når vi læser uden hjælp, bliver vi blinde som en orm. Ordblind, jeg ser en tekst, men jeg bliver helt blind. Ordblind, jeg læser baglæns, det giver ingen mening. Ordblind, jeg bryder hjælper, men min hjerne går i spænd. Ordblind, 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 jeg er ordblind. Julius skriver en sms, men det går helt galt. Han ville skrive fedt, men skrev koldrikal. Læreren siger, hvad er det? Han siger bare noget slang. Men sandheden er, at han trykkede forkert engang. Theo har sin tuk-tuk, han kører totalt. App-bryder på siden, det er den sygeste del. Vi har noter, vi har apps, vi har tricks på en skærm. Men når vi læser uden hjælp, bliver vi blinde som en ordblind. Jeg ser en tekst, men jeg bliver helt blind. Ordblind, jeg læser baglæns, det giver ingen mening. Ordblind, ordblind, hjælper, men min hjerne går i spin. Ordblind, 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 jeg er ordblind. Hey Julius, hvad tror du her? Kartoffel.